Velkommen til første udgave af Verden ifølge Messerschmidt. Måske var du en af mine trofaste følgere, da jeg sendte EU-aktuelle nyheder fra Bruxelles. I så fald, ja, så vil du føle dig godt til rette her, hvor jeg uge for uge vil viderebringe nyheder og holdninger om den verden, vi alle er en del af. Og vi lægger ud med tidens helt store trend, identitetspolitikken. Nu tænker du måske, at identitet, det er da noget, man selv afgør, så hvordan kan det være politisk? Men tro mig, det er ikke bare storpolitik, det er gigapolitik. For her på Christiansborg er flertallet nemlig faldet pladask for krænkelsesbevægelsen. Altså den her idé, at hvis nogen ude i samfundet føler sig krænket, ja, så skal samfundet bøje af. Som eksempelvis på Nationalmuseet, hvor direktør Rane Villerslev har besluttet, at afdelingen for arktisk arkeologi ikke længere må hedde eskimologi. Ordet eskimo, det er nemlig krænkende, mener han. Fuldstændig som i det lyserøde Østerbro-segment, hvor man også for længst har haft det store viskelæder fremme i børnebøgerne og fjernet både Lille Sorte Sambo og Astrid Lindgrens strukturelt undertrykkende racisme i Pippi Langstrømpe, hvis far selvfølgelig derfor ikke må være negerkongen. Så nu skal eskimoerne altså heller ikke længere kaldes eskimoer. Medmindre de altså selv føler sig som eskimoer. Det gør eksempelvis Lars Emil Johansen. Han er langvarigt medlem af både det grønlandske landsstyre og det danske folketing, og til flere medier har han udtalt, at han føler sig som eskimo. Ingen krænkede følelser der. Så kan vide, hvem det egentlig er, der er så utrolig krænket. I sidste uge, der kunne man på Facebook se et opslag med et isreklameskilt fra Grønland, hvor man stadig kan købe sig en kæmpe eskimo-is. Så hvem er det egentlig, der er krænket? Ja, noget tyder på, at det primært er i ikke-eskimoiske kredse, at man er krænket. Og det er jo ganske tankevækkende, ikke? Her forstår man ikke, at man selvklart ikke forandrer nutiden ved at ændre historien. Og derfor er for eksempel Politikens redaktør Anders Jerichow utilpas ved at bo i en kommune med en vej opkaldt efter en handelsmand, der gjorde det i slaveri. Ledelsen på Københavns Universitet vil forbyde sombreroen til rusfesterne, og på CBS, ja, der er den danske sang for længst blevet udskammet, fordi den er en ung blond pige og ikke en mørkhåret. Underligt nok er der ikke nogen drenge, der rigtig har følt sig eksploderet i de 100 år, vi har sunget Hoffmanns sang. Men også på Søfartsmuseet i Helsingør udruller vanvittet sig, ved da en kunde var blevet krænket over et par saftige sømandstatoveringer. Men prisen for den nok største idioti, den tager alligevel Black Lives Matter-forkvinden Valer Sørensen, der på vegne af sine fæller har vist sig som vel nok den største racist i hele kongeriget, både i Grønland og Færøerne inklusiv. Valjas nyformulerede racepolitik så vi altså udfolde sig, da der forleden blev afholdt en såkaldt alternativ Pride-parade på Nørrebro i København. Optoget kunne være udtænkt i sydafrikanske apartheids storhedstid, hvide bagerst og brune forrest. Det flugter selvsagt meget godt med alternativet Sikander Siddiq, der ifølge Uffe Elbæk er den mest autentiske brune stemme i debatten. Det lyder lækkert. Det er ikke sådan en varm, brun stemme. Ak ja, hvad skal vi egentlig med Steffen Milling og Brim Terfel? Men til den vejplads- og gadeforskrækket Anders Jerichow kan jeg dog oplyse, at den avis, han arbejder for, og som vist i mange år har næret ham ganske godt, faktisk er grundlagt af en mand, der handlede i sorte mennesker. Jeg tænker selvfølgelig på Politikens chefredaktør Henrik Kavling, der regerede over den kulturradikale bastion fra 1905 til 27, men som 10 år før havde købt sig en sort dreng på 10 år, Marvik Sebastian. Han kostede tilsyneladende kun Politikken mastodonten en slik der på kajen i St. Thomas. Og hvad værre er i Danmark ved lille Marvik på det groveste misbrug til hårdt fysisk arbejde som avisbud. Så lad mig slutte med et par råd til de finfølende Politikken-læsere. Opsig jeres abonnementer. I skal sandelig ikke have jeres pæne navn og topskattebeskattede penge til at klæbe på denne undertrykkende, racistiske avis, hvis dominans altså er bygget på mennesker, der købte små sorte drenge på de vestindiske øer og misbrugte dem til hårdt fysisk arbejde. Vel, reager! Protester! Boykot Kavlingprisen! Lad os samles til protest på Rådhuspladsen! Brænd jeres aviser! Opsig jeres abonnementer! For ellers, så kommer jeg efter jer i grebe racister.